Og det er rigtig fedt regn hver dag. Hej, velkommen til vloggen. Vi skal over og filme nu her. Klokken den er ved at være 12, den er kvart i 12. Og jeg blev hentet her lige om lidt. Så lige nu, der skal vi bare lige ned, blive hentet, og så skal vi over og filme. Jeg håber godt nok, det her regnvejr det går over, for det bliver rigtig nedtur, fordi jeg har ikke regntøj med. Det tænker jeg ikke lige over her i sommerferien, og man skulle have regntøj med og på, så det er fedt. Danske vejr. I love it. Nu ser vi ned. Jeg tror lige, jeg hopper i Netto hurtigt lige for at købe den energidrik, for jeg tror ikke, de holder hernede nu, så lad os lige hurtigt få gjort det. Vi har optaget hele dagen, og nu skal vi til at optage mere. Og det har regnet, så jeg har fået noget rigtig tøj på, noget rigtig fint tøj på, fordi mit andet tøj er Shaskwat, fordi vi har optaget ud af regnen. Og nu er vi ved at stille om. Vi har filmet med alle mulige små piger, der har spillet fodbold. Og nu skal vi til at stille om til noget andet, jeg ikke ved hvad endnu, men jeg vil bare lige opdatere jer. Klokken den er lidt over 8, så den er allerede mange. Og det er den længste dag i dag. Vi mødte tidligt og slutter sent, så det er en rigtig lang dag i dag. Og jeg er godt smadret i ryggen og andre steder, fysisk og psykisk. Men nu er der kage, hørte jeg. Der er kagefyr. Ja tak. Så er vi færdige for i dag. Nu skal vi pakke alt udstyret sammen, og så skal vi hjem og slappe af. Men nu skal vi lige få pakket det hele sammen. Klokken den er lidt over 10, og lidt over 9, tror jeg. Så det tager lige en halv time at pakke det hele sammen. Super. Husk at like, abonnere, subscribe, tryk på klokken, hvis du vil se mere. Jeg går i seng nu. Jeg har lige redigeret den sidste video, og klokken den er 1 om natten. Og jeg er rimelig likvideret. Heldigvis er det i morgen den sidste dag, vi skal på optagelser. Så jeg skal sove længe, når vi er færdige der. Vi er først færdige klokken 1 om natten. Men det må vi se til i morgen. Jeg skal i hvert fald sove nu. Vi ses i morgen igen. Jeg undskylder den korte vlog, eller det undskylder jeg ikke. Jeg bare ikke kunne filme mere. Jeg er virkelig smadret. Vi ses i morgen. Hej hej!